Velkommen til Hertz og Pedersen på tur. Vi er på tur i dag nede i Kogræsforeningen. Hvad er det for en størrelse, Henrik? Jamen, det er en frivillig forening, hvor vi går og passer naturen hernede i Storvejlådalen. Og der har vi får og lam og anguskalve gående, som man har mulighed for at købe en andel af. I kan prøve at se her i baggrunden. Der går fårene og hygger sig på den grønne mark. Hvad kræver det at være medlem af sådan en forening hernede? Det kræver simpelthen ikke så meget. Der er ikke noget kontingent eller noget? Eller Nej, hvad? man anbetaler for en andel. Men Okay. ellers så er det ganske frit, og så er man nede og kigge til dyrene. Med det antal medlemmer, der er nu, så er det cirka en gang om måneden, man skal ned og se til dyrene. Om der er vand i troen, om der er strøm på hegnet. Det lyder jo egentlig meget interessant. Så skal vi gå ud og se, om vi kan finde nogle kalve ude på marken? Det er det, vi gør. Vi træsker rundt herude i cirka 20 minutter, så endelig fandt vi kalvene. Ja. Så nu er jeg jo lidt nysgerrig på, hvordan blev der formand hernede i Kogræsforeningen? Jamen, vi synes, det kunne være spændende at være med i foreningen hernede, hvor dyrene er fritgående, det vil sige, at de har det godt. Der er ingen stress af. Og så, hurtigt, så blev jeg formand for Storvejlå Kogræs Naturplejeforening. Okay. Det lyder lidt spændende. Jeg tænkte, da du var blevet formand, så tænkte jeg, du kom nok bare til at række hånden op til en generalforsamling, og så var du valgt. Ja, det er jo sådan, det ofte er. Var det det? Ja, det var det. Der kan man se, Ja. verden er sgu sjov en gang imellem. Så, men nu har vi været nede på besøg i Kogræsforeningen, så nu kan I følge Hertz og Pedersen på tur. Næste gang, så tror jeg, vi kigger til tur forbi stadion og badesøen. Ja. Følg med på kanalen. Vi ses derude.